Københavns Modedesignskole er stiftet i 1983 af Marianne Dugweiler. Marianne er skoleleder og er stadigvæk aktiv her på skolen, og for 2 år siden er jeg så kommet til som assisterende skoleleder. Og vi er i gang med at forberede et generationsskifte og sådan, modernisere undervisningen og undervisningsform osv. herinde. Vi har siden 1983 undervist og uddannet beklædningsdesignere. Det vil sige, at vores fokus har været på konstruktion af tøj, beklædningsdesign, hvad er godt design, hvordan gør man, simpelthen når man vil have en tøjkollektion på gaden. Undervisningen er, det er en 2-årig uddannelse, 2-årig erhvervsrettet uddannelse. Og vores erklærede mål, det er at få beklædningsdesignere på gaden. På nuværende tidspunkt, så har vi på skolen 12 nationaliteter, så der er rigtig mange sprog rundt omkring i lokalerne, og det er både arabisk og tyrkisk og fransk og engelsk og islandsk og norsk og svensk, så der er søgning. Det er jo selvfølgelig rigtig meget for de skandinaviske lande, hvor vi har et meget, meget fint omdømme, og så har vi så de her folk, der kommer uden for den europæiske union og søger ind til os. Og som også gør, at vi har et meget, meget stort kulturudveksling, der foregår imellem eleverne. Det mener vi er rigtig opbyggende, også designmæssigt. Også som verden er i dag med den her globalisering, der foregår. Det vil sige, at vi er nødt til at skulle åbne op for, hvad sker der i Fjernøsten? Hvad sker der i Amerika? Også fordi vi kan jo se, hvordan kineserne trækker for, og hvordan der er ingen tvivl om, at det bliver et af verdens, som det er nu også, men det bliver endnu stærkere i fremtiden, også et af de helt store markeder, og det er vi nødt til at forholde os til. Vi kan ikke sidde tilbage længere og så tænke, Europa det er verdens navle, fordi vi er simpelthen rent forretningsmæssigt nødt til at forholde os til Asien også. Og det gør vi så via den her kulturudveksling, som vi har mulighed for at gøre, helt nede på basisplanet nede i de elever, der kommer hertil. Og så er det ufatteligt spændende at se, hvad folk medbringer fra deres egen kultur, farver, smag, krydderier, former, formsprog. Det er meget spændende også at se de her personligheder, der kommer ind i det. Hvad vi har af asiater, der kommer, hvor de er vant til, sådan, at det er meget, det skal være meget konformt, og man må ikke være individualist, og man må ikke have sin egen stemme. Det skal sådan ligesom være flertal. Og hvor i Europa vi er vant til at skal have egen stemme, og vi er vant til at være individuelle, så er det vigtigt at se, at der er altså folk, der kommer, der skal simpelthen lære at udtrykke deres egen mening og sige, at det er også helt det er gangbart, det du kommer med. Og det er også en lektion til vores skandinaviske elever, som måske er for vant til, at alt hvad jeg siger, det er gangbart og ok. Jeg startede faktisk med at spille musik, fordi jeg voksede op i Kina, og det gør alle sammen, mere eller mindre. Så jeg spillede rigtig meget musik, og så kom jeg på musik efter skolen, hvor vi skal lave sådan en musikteater, og så var jeg i den her hold, hvor vi skal sy tøj til musikteater, og så bliver jeg bare forelsket med at sy, og sådan der. Og så skiftede jeg bare fra musik til design, sådan overnight, så ja. Ja, så vi har fået den her opgave, hvor vi skal lave 13 indsnit manipulation, hvor vi får sådan en grundform, og de her er sådan basic indsnit. Og det her er det vores grundform, den her. Og så skal vi klippe det ud, og lave alle målinger rigtigt, og så klippe det ud, og sprede det ud, så det ser sådan her ud. Sådan her ud. Det kom fra den her.
Og så efter det, så tegner vi over med mønsterpapir, som er den her. Og så efter det, klør vi det ud i stof, som jeg har allerede gjort. Og så bagefter skal vi sy det sammen. Den her underlige form bliver til halvdelen af den her. Og du kan faktisk godt se her, at det her, det passer. Og den her del, den skal rynke sammen. Sådan her. Så bliver det faktisk til den her halvdel. Og så laver vi det sammen på den anden side. Så de her to underlige mønsterform, de bliver faktisk til den her. Ja. Yeah. Jeg er i gang med den her jakke, som jeg er i gang med at sy op i stavt for at lave en prøveopsyning. Stavt, hvad er det? Det er noget stof, som i stedet for at bruge det dyre stof, som det er i virkeligheden noget let uld, den skal være i. Men så syr jeg først op i det her lidt billige langlæder, som man kalder stavt, for lige at se, om det for at tilpasse det og se, om det passer modellen, og om der skal nogle rettelser til at se, om det fungerer. Så jeg fik min inspiration til at arbejde med natsværmer, fordi faktisk samme uge, som vi skulle starte på den her projekt, så var jeg syg den første dag, og jeg skulle hurtigt finde på noget spændende at arbejde med. Og så var jeg hjemme, og min kat, hun havde lige spist en natsværmer, fordi det gør hun nogle gange. Og så var der selvfølgelig mig, der skal tage det op igen, og så jeg faktisk, at der var nogle vinger og de der powders, som jeg blev faktisk lidt inspireret af, fordi det kan man godt sådan. Man kan finde noget smukt i noget grimt nogle gange, og ja, det havde jeg bare lige pludselig lyst til at arbejde med. Så fandt jeg rigtig, rigtig mange billeder af natsværmer. Jeg tog også nogle billeder, og så kiggede jeg på alle de natsværmer, og så fandt jeg de få, jeg vil arbejde med, som er dem her. Og så kan du også se, at de er cirka de samme farver, at jeg arbejder med, som brunt og beige og rigtig meget sort-hvid, med rigtig, rigtig, rigtig meget mønstre. Så der er prikker og virkelig fede patterns. Og der er også en med en kranje på hovedet. Så det her er faktisk tre natsværmer oven på hinanden. Bare tre natsværmer. Ja, og når jeg ser de her billeder, så tænker jeg på en stemning i rummet, hvor der er natsværmer. Så det der minder mig om natsværmer, og så selve natsværmer, det er min inspiration. Yes. Jeg har været op på Sjællands Odde og købt en masse fisk, fordi jeg skal grave noget fiskeskind. Eller har gravet noget fiskeskind. Og ja, det er ret vigtigt, det er frisk, så derfor har jeg været på fiskemarkedet. Og noget af det, den her, det har været, altså vi kan starte her med den helt ufarvede, som er en form for rødspætte. Så har jeg så haft et lakseskin også, som jeg har farvet sort, fordi at det, jeg vil bruge det til, der skal det være sort. Så det har jeg fået farvet. Så har jeg også lavet en, som er en torsk, som er sådan lidt finere, også lidt tyndere, lidt blødere på grund af skællene. Jeg valgte, at jeg ville grave det her fiskeskind selv, fordi jeg synes, det var enormt spændende sådan at se, hvordan hele processen var. Og sådan, hele min kollektion handler meget om at gøre tingene fra bunden og gå lidt tilbage for at for at anvende alle de spildvarer og alt muligt, der bliver spildt hver dag, og på en eller anden måde få det bedste ud af noget, der bare vil ende som skrald normalt hos en fiskehandler. Og så har jeg undersøgt en hel masse om, hvordan man kunne garve de her fiskeskind selv. Altså helt fra, at man køber den friske fisk, til det rent faktisk bliver et brugbart materiale, som jeg kan bruge til at sy med og andre ting. Og det var enormt svært, fordi der var mange forskellige måder, man sådan kan gøre det på. Og der var rigtig mange sjove bud på, hvad man gør. Blandt andet så var et af dem, at man kunne tage kun urinen fra et spædbarn, som har drukket modermælk og intet andet fået. Men det synes jeg måske var lige for alternativ. Så jeg fandt den her måde at fedtgarve det på, hvor jeg simpelthen ligger det i et bad med
med olie og en æggeblomme og lidt sylfo. Og så ligger det simpelthen der i noget tid. Og så bliver det helt fedtet og ulækkert. Og så har jeg hængt det til tørre. Og så er det tørret en masse dage, og så bliver det sådan helt stift og plastikagtigt. Jeg har en af skitserne, hvor jeg har brugt kraven til ligesom at få fiskeskinnet ind i kollektionen. Og her der bliver det bare en enkelt stribe måske. Men igen, så er det bare de første skitser, som, hvor jeg har haft nogle tanker og idéer om, hvilken vej det er, jeg vil bevæge mig. Skolen har søgning fra hele verden, det vil sige, at vi får ansøgninger fra alle verdens hjørner. Og det er elever, som på sæt og vis har hørt om os på via internettet, eller det er fra mund til øre, eller de har hørt om os igennem folk, der har gået her, eller folk, der kender nogen, der har gået her, eller de simpelthen hører om os på andre uddannelsesinstitutioner rundt omkring i verden. Og så er proceduren jo den, at de sender os en ansøgning. Og vi får deres materiale ind til evaluering. Det skal man for at komme og starte at studere her. Det er jo en omkostningstung affære, specielt når man kommer fra udlandet. Så vi er nødt til at sikre os, at vi er den rigtige uddannelsesinstitution for dem, både hvad angår det rent faglige, men også hvad det angår altså det rent menneskelige. Det er jo en hård uddannelse, man skal igennem, og der er rigtig meget materiale på 2 år. Og det betyder så også, at rent både psykisk og så videre skal det hele hænge sammen for at alle får en succesoplevelse ud af det. Det er en meget, meget hård branche, vi uddanner folk til. Og derfor under de 2 år skal vi også være sikre på, at vi kan opnå det bedste resultat, også for de mennesker, der skal ud herfra. Vi er jo kendetegnet ved, at i og med, at vi er en privatskole, så er vores force jo de mennesker, der kommer ud herfra. Og det er jo det rygte og omdømme, vi også overlever på i fremtiden. Vi laver det i halv størrelse. Og grunden til, at vi laver det i halv størrelse, det er, fordi vi skal lave 13 øvelser. Og det er rigtig meget papir og stof, som vi bruger til sådan bare øvelser. Det er bare sygeprøver, så det bliver ikke til at tøje, men prøver til at lære, hvordan man laver indsnit. Så er vi 2. Hvor langt er du med den? Jamen altså, lige nu der skal jeg have syet de her bånd på. Så skal jeg have syet stykkerne sammen. Og så kommer der noget for i også, som også lige skal syes i, hvor ærmerne skal sidde over. De her ærmerne sidder ikke fast på det her stykke. De går ligesom sådan ud over. Så der skal også lige syes noget for i. Det ligner noget, som ser ud som om du er halvvejs. Ja, cirka. Det kan man godt sige. Okay, må jeg prøve at se, hvordan du gør det? Ja. Der er også nogle af båndene, der kommer til at være længere, fordi de ikke er lange nok, og det er altså noget, jeg sådan finder ud af hen ad vejen. Er det nødvendigt at gøre det i hånden? Du kan ikke sy det på maskinen? Jo, det kunne jeg også godt. Det er bare lidt mere besværligt, når de, altså nu ligger de her, så det er egentlig bare fordi, det er nemt for mig selv lige at stå her og gøre det. Og det bliver jo syet sammen, så det sidder i syningen. Så det er jo ikke den endelige tråd, kan man sige det her. Mm.
modellen her, det er, at du går ind, og så mærker du din bund på det her læg. Mm. Det vil sige, at du lægger mønstret ind på igen, så ja. Mærker du den af. Ikke? Mm. Så sætter vi en rynketråd i herfra, og hele vejen ud, en halv centimeter inden. Mm. Og så rynker du ind, indtil du har den distance hernede faktisk. Ja. Når du så skal sy dem sammen, så tager du, og du har selvfølgelig rynket hele det stykke ind, ja. Så har du fra din afmærkning, starter du i 0 her, og så syr du ned, indtil at syprøven den bliver samlet hernede. Okay. Og rynker hernede, ikke? Vores hold er super store. Det er også et bevidst valg, fordi vi ved jo, som designlærer, der skal ind og arbejde, der er rigtig meget one-on-one coaching til en designstuderende. Dels fordi, at de kommer med meget forskellige forudsætninger. Nogle er stærke visuelt, det vil sige rent sådan kunstnerisk, så kører det bare. De har fundet et formsprog. Og så er der andre, der kommer, som har syet og som kan det håndværksmæssige, og som har flere for det. Og de mangler så det andet, det kan vi så fylde på. Det gør jo så også, at de er sådan en studiegruppe. På sådan et hold, der er der rigtig mange mennesker, der har forskellige behov, og det retter vi jo så simpelthen ind efter og går ind, og det er jo fantastisk at gå ind og arbejde med de her mennesker. Så på vores hold gør vi ikke det, at vi vil presse folk ud i et bestemt formsprog eller i et bestemt udtryk. Du skal lave knaphul. Oh. Du løser din sådan her. Og så laver vi, stiller vi den der. Og så bestemmer du her, hvor bred din zigzag skal være. Det er virkelig farligt at starte uden prøver, fordi hvis man laver det forkert første gang, så er det slut. Jeg er ved at sy stykkerne sammen, som jeg stod med før. Det er sådan set bare det, der sker med. Undervisningen foregår på den måde, at vi har delt de to år op i modulundervisning, hvor vi simpelthen kører ren disciplin. Det vil sige, at vi gennemgår tilskæring. Der er ikke nogen genvej. Der er ting, der er metoder, man gør tingene på, og måder, man gør tingene på, og det er dem, vi holder os til. Og det gør også, at vi holder det in-house med de faste lærere, vi har på tilskæringen. Derefter så har vi så sideløbende projektperioderne, hvor vi så har inkorporeret forskellige discipliner. Det kan være printdesign, hvor vi arbejder med trykkemetoder osv. Eller det kan også godt være drapering, og hvor at de her projektforløb så er bygget op over en bestemt teknik, så man hele tiden får det indarbejdet i en kollektionskontekst. Vi er gået væk fra, at man kører en uge med printdesign, og en uge med noget andet, og en uge med noget tredje, fordi det giver ikke ligesom en kontinuitet, og man får det ikke inkorporeret i en proces. Og det er også det, vi hører, at den procesforståelse, der gør, at man kommer fra start, idé, koncept til det færdige produkt, er noget, som er unikt, man får med fra os, og som man kan tage med ud i branchen bagefter. Og det gør også, at det ikke kun beklædningsdesign, man kan komme ud bagefter. Den forståelse af, hvordan kommer jeg fra punkt A til B, fra idé til færdigt produkt, det er en procesforståelse, som man får hos os, og ikke rigtig andre steder. Det gør, at når folk kommer ud bagefter,
via den, hver den produktforståelse og procesforståelse, så kan de komme ud i mange forskellige brancher. Der er nogen, der bliver stylister bagefter. Der er nogen, der går ind i forlagsbranchen, de bliver modebloggere, eller simpelthen kommer ind og begynder at interessere sig for journalistik. Processen er den samme. Jeg har en idé, jeg har en deadline, og jeg skal have et produkt færdigt. Hvad gør jeg? Hvad er de forskellige trin, før vi kommer dertil? Guldsmedbranche, skodesigner, der er faktisk kun himlen, der sætter grænsen. Du skal først have, de skal rynkes på begge stykker. Ja, men efter de begge to. Bagefter. En halv centimeter sømrum. Ja. Altså åben, så den der. Og så er det så, at du går ind og lægger stykkerne ind over hinanden, sådan her. Ja. Og så syr du sammen. Okay. Og så husker du selvfølgelig, hvad var det, du skulle huske herovre? Det her, bukker siden. Yes. Ikke? Og damerne, de lukker mod hjertet. Ja. Ikke? Yes. Sådan. Her, ja. Ja. Så skal du sy den sammen. Det har du gjort. Det har jeg gjort, ja. Men også heroppe nu, ikke? Og så skal du sy den sammen heroppe og her i skulderen. Så tænker jeg på, skal jeg tage en centimeter? Nej, så skal du tage din underfrakke. Og så skal den. Og så skal den så syes. Ja. Hvor ja. Har du den nu? Den ligger stadig ved mønstret. Ja. Men skal den syes? Den bliver syes fast her. På, ikke? Ja. Ja. Så det er sådan set. Det her. Skulderne, og så de nogle af frakken. Ja, og jeg tog kun lidt herovre, fordi ja, jeg havde ikke lukket det der. Ja. Det kan vi sagtens finde ud af. Jeg tænkte, jeg godt kunne snyde lidt. Det kan du sagtens. Okay, ja. Yes. Så gør du det. Det gør jeg. Fint. Tak. I den her uge har vi noget, som hedder tilskæring, og det er bare patternmaking, og det er det, vi laver nu, fordi der er rigtig, rigtig meget, vi skal lære. Vi har 2 år her, så vi skal lære det virkelig hurtigt, så vi kan ikke lave sådan en stor version af hver eneste øvelse. Det er faktisk kun en øvelse, og vi laver halvstørrelse, og i dag har vi lavet 13 indsnit manipulering, og så man ved, hvordan man gør det, så i fremtiden, hvis vi nu har lyst til at designe noget, så ved vi, om det er overhovedet muligt, fordi nogle gange så tegner man noget, som ikke engang kan lade sig gøre, og det er sådan, så kan man ikke rigtig designe noget, hvis ikke man forstår, hvordan man syr det og sådan noget. Og det er det, vi gør, så mange tekniske øvelser, ja. Thank you.
I would wear it. Would you now? Så, ja, den er faktisk meget fint. Og du skal lige starte med dine skuldre, sådan her. Sæt den fast på skulderen. Sådan. Sådan der nede. Godt klaret. Nu har jeg 7 til. Nu skal jeg se. Ja, meget fint. Det er jo faktisk arkitektur, vi beskæftiger os med. Det er ting, som er meget, meget vigtige. Det er ting, folk de lever og går i hver eneste dag. Og fungerer det ikke? Føles det ikke korrekt? Er det ok? Så mærker man det med det samme, og det gør, at man jo ikke føler sig godt vel tilpas. Så derfor, for at trække det over, så kan vi også godt sige, at stadigvæk det håndværksmæssige aspekt, tøjet, det skal være velkonstrueret. Det skal være veltilladet. Det ligger også meget på sinde, og det er simpelthen også vores erklærede mål, at det håndværksmæssige fundament, det skal være i orden. Altså, min mål er at flytte til New York. Fordi det er min, det er der, jeg føler mig hjem, og jeg elsker New York. Jeg synes faktisk, mode i København er bedre end New York. Så det er ikke, fordi jeg har noget imod København. Bare fordi jeg er vokset op sådan med en rigtig international stemning, og jeg føler ikke, at jeg I belong. Altså, it's New York. Så det er sådan. Jeg skal være en founder and CEO. Jeg skal starte min egen firma. Ja. Jeg skal ikke bare være chef. Jeg skal være ejer. Mm. Ambitionerne er høje. Ja, altså jeg er faktisk allerede i gang med at undersøge det lidt. Og det kan godt være, at jeg kommer med en firma snart. Så ja.